tror jeg filmer nu. Gør du? Ja. Må jeg lige se? Nå ja, det gør du. Ja, godt. Hvad så der? I dag er det bare mig, fordi i dag så skal vi jeg laver noget, men jeg kan lige forklare det først her. Victor han er her ikke, fordi at han har en kæreste, eller havde en kæreste, og så det er sjovt, er det ikke? Ja, og så det er fordi at han så har mistet sin kæreste, Natasha, fordi han elsker hende virkelig. Og så skal han prøve at blive lækker igen. Så han ligger og soler sig dernede. Prøv at se. Ja, den er deroppe i hjørnet. Ja. Og jeg tror faktisk, at han ligger og sover. Kan du lige finde mig igen? Kan du lige finde mig igen, Silas? Får den finde det rigtigt? Ja. Og så har vi sådan noget cola, og så har vi sådan nogle Mentos. Ja. Og så går vi ned og pranker ham. Vi er fucking vildt, mand. Vi skal være helt stille. Så jeg har sådan nogle Mentos her. Kom ned. Kom med mig. Jeg skal helt stille. Du stille som foran. Ja. Så, det er der. Jeg gider fucking ikke være med til YouTube-videoer. Sluk det kamera, mand. Hold da kvæl, mand. Har den ikke fået nok nu? Nej, det tror jeg ikke. Du er blevet solbrun. Du er blevet solbrun nu. Er du okay med det? Er du okay, Victor? Nej. Nå, okay. Din møgle ser rimelig god ud. Skal du filme? Mig og Victor ville altid være gode venner. Det er ikke rigtigt, Victor. Er rigtig gode venner, Victor? Ja, mig og Victor ville altid være gode venner. Kan du stoppe nu? Ja. Godt.